Jeg vil her ved mindegudstjenesten for Flavio indlede med en lille bøn. Himmelske evige Far, du som bor i evigheden og møder os i dit ord. Tak for livet, som du gav os. Og tak for de mennesker, som blev en del af vores liv. Vi takker dig for Flavios liv, som I fik lov til at blive en del af. Lad os i den kærlighed, han mødte jer med, kende din vilje og dig. Trøst os, når vi ser dødens skygger i denne verden. Lad ikke døden forblænde os, så vi mister modet til at leve, evnen til at glædes og viljen til at elske. Giv os din helligånd, så sorgen ikke får os til at gå vild for hinanden. Giv os kraft og styrke til at være der for hinanden med kærlighed og omsorg. Så det bliver liv og kærlighed, og ikke døden og ensomhed, der får det sidste ord. Lær os at leve i troen på dig og på dit rige, det som er og som skal komme. Og gør det, indtil du samler os hos dig under den nye himmel, på den nye jord, genskabt ved Jesus Kristus, vor Herre. Amen.